Schöne Wetter her, ne? Das ist gerade heuer am Nebel. Das kann doch jetzt nicht gehen. Das kann doch heuer am Nebel. Skal du til venstre hernede i bunden. Skal du højre om hernede. Så tilbage til chikanen. Og fortsæt lige i bunden hernede. Og så skal vi højre om dernede. Så skal du igennem chikanen og helt ned i bunden. Helt ned i bunden og rundt højre. Og så op i mål. Til højre op i mål. Sådan. Det var tæt på perfekt, den her, tror jeg. Det var sgu meget godt, hva'?